Rita er en fucking levemand, og jeg skal fortælle jer hvorfor. Hun har fyret sin besøgsven. Hun følte den ikke. Er det ikke et boss move, altså? Hun er bare sådan, kemien er der ikke, du ved. Det er ikke dig, det er mig. Der synes du træls, altså. Jeg er kæmpe fan af, at man ikke spilder hinandens tid, altså. Og livet er for kort til mennesker, der ikke siger en noget. Især hvis man er 89, altså. Men vi kommer ikke udenom. Det er benhårdt, altså. Det er benhårdt at sige, hey, dig der bruger din fritid på at sørge for, at jeg ikke skal sidde ud og glo ind i en væg. Jeg vil faktisk hellere bare sidde og glo ind i en væg. Jeg kan knap nok se væggen. Gider du tænde radioen på vej ud? Hvilken kanal? Åh, det er sgu lige meget. Jeg er ikke kredsen, du. Nej. Nå, men det er da ikke fordi, altså, jeg sætter der pris på at få besøg af dig. Altså, men hvis der er noget, jeg sætter endnu mere pris på, så er det faktisk at ikke få besøg af dig. Det er jo en utrolig fin ting at være besøgsven. Men altså, der er jo ingen, der siger, at man ikke både kan være besøgsven og træls. Man ved også bare, at der er en fra Læger Uden Grænser, der er bare sygt irriterende, ikke? Altså, fuck nu af, altså. Så har en ambassadør på Botswana været nødt til at sige, du må ikke tage det alt for personligt. Dødeligheden er helt klart faldet, siden du kom, men altså. Folk der på Botswana har skrabet sammen til den her flybillet. Du har ingen grænser, men det har vi.